ny leg her. Nu. Det her er en ny leg. Ej, prøv her! Du kan ikke se, at vi fedt. Vi filmer. Nu er de bare begyndt at hoppe. Det var sådan lidt underholdende det her. Nej! Hun er lidt langsom, jeg. Ja, hende der. Så, nu er hun ligesom gået i hak. Den der også, den er også gået i hak. Ej. Julie, kig lige på en lille pige igen. Det er ikke så små børn. Ej, hvor sjovt. Crazy people! Crazy! Nogen der tror, ja, nu er der lige legetid igen. Det er godt. Ja, over der. Hvem er det med? I'm going to kill you! Det er Julie. Hvem er hende? Hvem er hun? Du begynder at jeg ved ikke, om hun er. Det er Pernille. Det er Sandra. Nej, hun er. Og det er Maja. Maja, hun hopper bare lige meget hvad. Ja, det er kaldt Tun. Tun? Hvad betyder det? Det er en lille pige. Vi kan lave en beat! Nej, Julie. Hej, legetøj. Hej. Legetøj. Kom. Go. Der er lidt på vores legetøj. Oh my god, that was the best game ever! Oh my god!